slået for sidste gang i dag i hvert fald. Og de kom aldrig ud af at være et udbrud, der lå på mellemhånd. De nåede aldrig i front, og det er jo nærmest det værste. Man kan godt blive drillet lidt i elevatoren på hotellet i aften. Men det der forspring, det sprumper altså hurtigt. 12 sekunder, altså hentet på, hvad bliver det, 1,1 kilometer. 3,6 tilbage. Ja, og Lotto har Kenny de Haas, derfor kører de også frem. Fokus på 41, Peter Sagan, 71, Christoph. John Degenkolb, nummer 81, Arnaud Démare, 134, Mark Cavendish, 142. Det er de 5 store favoritter. Spørgsmålet er, om der sidder nogen, der kan snyde dem på stregen. 3,3 hjem, 16 sekunder, altså der ryger søndagsturen, som var foretaget på en torsdag af Ventoso og Maloney, men tak for indsatsen. Det var seværdigt at se på. En lille ubekendt faktor. Benatti sidder med. BMC rigtig godt fremme, også repræsenteret ved Daniel Levis og Greg van Avermaet. Og her bliver Cavendish kørt frem i venstre. Med 142. Og det er Christoph med 71 lige efter 2 Katusha-ryttere. Démare sidder også relativt langt frem, og så kommer Peter Sagan altså over i højre siden for Tinkoff Saxo. Tinkoff Saxo fremme i 12 sekunder. Det er jeg ikke helt sikker på, at der er, hvis vi skal være helt reelt. Men Mohoric, han gør altså, hvad han kan for at holde det her udbrud i live. Den gule her, suppleret af lidt andre, lidt mindre kraftige farver. Altså smadrende op imod de her 4 udbrydere. Det er altså en mere spændende massespurter, og vi har set længe. Der er 1 kilometer til venstresvinget. Stadig 4 mand, der kæmper med alt, hvad de har foran. Og så er der ingen hold, der er så godt kørende, at de får den strukket ud. Derfor er det lidt det vilde vesten dernede. Nu har Tinkoff fået den strukket godt ud. De har altså nærmest fat i baghjulet på den første af udbryderne. Og her er der definitiv kontakt. Første Tinkoff rytter slår ud, så er der 3 tilbage for Peter Sagan. Peter Sagan, som også lige taber en position, lægger sig ind på hjul af Cavendish. Og der er det slut for udbryderne. Der er også resignation fra alle 4. Prøver ikke engang på at gå med. Og vi nærmer os altså det her venstresving, der er med 800 meter igen, 300 meter. Så rammer de der. Derfor vanvittigt vigtigt at få sig positioneret herinde under Flamme Rouge. Sidste kilometer, vi tager hul på. Ja, Christoph bliver kørt frem lidt i højre side her, og det er altså for at komme op og komme igennem svinget. Og Démare, han sidder altså ikke med deroppe. Det gør Sagan, det gør Christoph. Degenkolb er der heller ikke. Han kommer formentlig der. John Degenkolb for Giants. Og så er det altså Christoph, der har flest hjælpere. Benatti. Her kommer venstresvinget. Og det er stadig. Det bliver meget, meget forsigtigt taget. Det er en god position, han får taget der. Peter Sagan sidder altså som nummer 4 lige nu. Cavendish sidder lidt længere nede. Christoph med en mand foran sig. Jeg tror, det er Renshaw, der har fået Sagan på hjul. Ja, det er Benatti helt fremme, og så kommer Christoph indenom. Og så kommer der altså det her højre sving. Skal de lige være opmærksomme. Kun 300 meter hjem. Benatti nummer 2. Sagan rundt. Christoph sidder godt. Og så er det altså bare lige ud til målstregen. Bliver åbnet af Lotto. Peter Sagan sidder godt. Han sidder rigtig, rigtig godt. Peter Sagan kører den fra spids. Der er ingen tvivl om, at Peter Sagan er bedst placeret. Og det bliver ny sejr. Stor sejr til Tinkoff Saxo og Peter Sagan. De andre var ikke engang tæt på. Nej, og det hele blev afgjort i først venstresvinget og så i højre svinget. Og jamen, det lykkes bedst. Suverænt bedst for Tinkoff Saxo i dag. Anden sejr til Peter Sagan i dette års Tour de Suisse. Og altså, det var jo nærmest med en halvanden cykel igen. Ja, og det er Jean-Pierre Drucker, den kendte sprinter, der bliver nummer 2. så der skete lidt af hvert her i spurten. Men prøv at se, altså der er ingen tvivl om, at han kommer bedst ud. Og det er også lige præcis det, der gør, at han har en motorvej til stregen. Og altså, så kan det godt være, at den alpine nordmand, han har taget 17 sejre i år. Men det bliver altså ikke i dag, at han slår Peter Sagan.
Sagan og Tinkoff Saxo altså med anden sejr i det års Tour de Suisse. Og dermed Sagan er altså oppe på 11 sejre og tangerer dermed Koblet og Kybler som den mest vindende i Tour de Suisse. Nu har de tre 11 sejre. Ja, og Monique han når, altså han er en ung fyr, der kommer til at køre mange Schweiz rundt. Det er jo et af hans mest elskelige løb, så det skal han nok nå at slå den rekord. Flot kørt af hele Tinkoff Saxo-hold i dag. Her får vi den. Her er vi altså på vej op mod højresvinget. Kan se, Sagan sidder altså perfekt som nummer 3. Benati kigger lige en gang. Kristoff kommer op på hjul af Sagan. Så han glider stille og roligt rundt, og så er han simpelthen bare hurtigere ude. Ja, han kommer simpelthen meget bedre ud af svinget, og så åbner han selvfølgelig stort set med det samme. Der er altså også kun 150 hjem her. Bare svinget, det er sluppet. Og det er jo lige før, at Benati han også får skovlet en top 5 placering hjem for Tinkoff Saxo. Ja, men der er langt ned til de næste for Peter Sagan, og Benati jubler altså også på vejen over stregen. Flot kørt af Tinkoff Saxo. Og stor skuffelse for ET Quickstep. Vi skal selvfølgelig have set